God formiddag og god søndag til jer alle derude. Lige den her morgen har jeg brug for at sende en helt særlig hilsen til dem. Vi skulle have fejret på en helt særlig måde i dag. Vi skulle have ungdomsvelsignet en skøn flok unge mennesker i dag. Det er måske noget af det, jeg personligt glæder mig allermest til i løbet af et år. Det er, når vi får lov til, og fejre og glædes over de unge mennesker, vi har i vores menighed. Vi får lov til at velsigne dem og sende dem godt på vej ud i ungdomslivet. Og i stedet lige nu, så sidder I afskåret fra meget af det, som I kender. Vi glæder os helt vildt meget til at fejre jer, så snart vi får muligheden for det. Prædikkenen i dag, eller tanken for i dag kunne måske lige så godt have været til en dag, hvor vi skulle fejre ungdomsvelsignelse. Inspirationen til, til tanken i dag kom egentlig fra, at Mikkel og Clara sad og lavede lektier i kristendom, hvor de arbejdede med verdensreligionerne, og på et tidspunkt dukkede der et spørgsmål op øh, i forhold til det, at Adam navngiver dyrene. Og i den forbindelse så begyndte mine tanker at kredse sig om det at få sit navn det at blive kaldt ved navn. Hvem det er, der navngiver os. Og samtidig kommer jeg også til at tænke på, at på en eller anden måde, så kan man tale om, at man er sit navn. Eller navnet er livets overskrift, kunne man måske sige. I hvert fald, så giver det mening, når vi ser nogle steder i Bibelen. Simon, der bliver til Peter, fordi det har relation til ordet klippe. Han er den klippe, Jesus vil bygge sin kirke på. Jakob, der bliver til Israel, den der har kæmpet med Gud og mennesker, men også med tanke til Israels 12 stammer. Det er som om, det med navne betyder meget, når vi læser i Bibelen. Gud kalder os ved navn, står der flere steder. Mennesker nævnes ved navn Glæd jer over jeres navne er indskrevet i himlen, siger Jesus til disciplene. Men ikke kun navne på mennesker har plads i Bibelen, også navne på byer, ja endda på stjernerne. Det at kende ved navn er på en eller anden måde at huske på. Og det at Gud kender os ved navn fortæller os noget om, hvor stor en Gud han er, og han samtidig kender os hver især. Jeg tror måske også, at vi kender det fra vores eget liv. Et navn er mere end blot noget, vi bliver kaldt. Det får relation til, hvem vi er og til vores personlighed. Vi har også alle sammen et nummer, men det virker på en eller anden måde upersonligt, og det bliver en del af statistikken. Det er ligesom om det første er med navnet, der knyttes mere til. Det er navnet, vi huskes på. Det er navnet, vi kendes ved. Først var min tanke, at det jo er ens forældre, der giver os et navn, som så ender med at blive det, vi kendes ved og huskes på. Mine forældre har navngivet mig. De har valgt mit fornavn. Mit efternavn fik jeg efter mine forældre. Og da jeg blev født, fortalte det noget om, hvem jeg hørte sammen med. Det gjorde mig til en del af en familie, som jeg fra det øjeblik delte alt med. Det gav mig også en historie. Familien var en del af samme husstand, og alt, hvad der var mine forældres, var også vores, altså børnenes og omvendt. På et tidspunkt blev jeg gift med Paul og fik nyt efternavn. Det tog noget tid at vende sig til, at jeg hørte til et andet sted i en ny familie, jeg hørte til sammen med en anden. Det at blive gift og skifte navn var også på en eller anden måde et skift i, hvem jeg var. Det lagde i hvert fald noget til, hvem jeg var. Det tog noget tid at vende sig til at skrive et andet navn og høre et andet navn og forstå, at det stadig var mig. Jeg husker også, da vi skulle give Mikkel og Clara og navne, hvilken lang proces det var. Og hvordan vi var sikre på, at nu havde vi de helt rigtige navne. Og da de så var der, så passede det ikke helt alligevel. I hvert fald ikke på Mikkel. Når vi navngiver vores børn, gør vi det ofte efter mange tanker om, hvilket navn, der giver mening. Og samtidig så kan det hele ændre sig i det øjeblik, vi får lov til at møde dem første gang. Vi forsøger at finde navne, der passer. Efternavnet fortæller, at de hører til os, og en slægt får ud for dem, de bliver på samme måde en del af en familie, en husstand, hvor vi deler alt. Selvom mit navn til tider kan være lidt besværligt, så er jeg glad for mit navn. Det fortæller om, hvem jeg er på godt og på ondt. Der er handlinger, oplevelser og fortællinger forbundet direkte til mit navn. Der er gode fortællinger, men der er også svære fortællinger, som knytter sig til mit navn. Nogen vil måske sige, nå, det er dig, der er mig, og andre, nå, det er dig, der er mig. Det er allesammen en del af min historie og den, jeg er. Tænk, hvis jeg pludselig hed noget andet, så er det som om en del af min fortælling også ville forsvinde. Men selvom vi i den her verden får givet navnet nogen, som er sat til at tage vare på os, sørge for vores behov, træffe beslutninger på vores vegne, indtil vi kan selv, Selvom vi måske på et tidspunkt bliver gift, måske ændrer navn og bliver en del af en ny familie, så sker det først alt sammen fra det øjeblik, vi bliver født på den her jord. Men Gud kalder os ved navn. Vi er kendt af verdens skaber, vores skaber, allerede før undfangelsen. Vi er hans, vi er en del af hans familie, som det allerførste. Så selv der, hvor nogen kan opleve at blive født ind i en familie, hvor der ikke bliver sørget for de basale behov, og hvor der er forskellige årsager, ikke bliver ledt op til den pligt, man har som forældre, selv der, hvor vores efternavn ikke nødvendigvis giver os en følelse af at høre til en familie, selv der er der et sted, hvor vi er kendt og elsket, og hvor vi altid hører til. I Esajas 43, vers 1-2, står der sådan her. Men nu siger Herren, han som skabte dig, Jakob, han som dannede dig, Israel, frygt ikke, for jeg har lystkøbt dig. Jeg kalder dig ved navn, du er min. Går du gennem vand, er jeg med dig. Gennem floder skylder de ikke over dig. Går du gennem ild, bliver du ikke forbrændt. Flammen brænder dig ikke. Og i Johannes evangelie kapitel 10, vers 2-3, i afsnittet om Jesus som en god hyrde, står der, men den, der går ind gennem døren, er forne hyrde. For ham lukker dørvogteren op, og forne hører hans røst, og han kalder sine egne for ved navn og fører dem ud. Begge skriftsteder fortæller mig noget om, at Gud kalder os ved navn. Han kender os. Begge skriftsteder fortæller os mig, at jeg hører ham til. Jeg kalder dig ved navn, du er min, han kalder sine egne for ved navn. Vi er en del af Guds familie, vi hører til i hans hus. Jeg har ofte tænkt, hvad må det er for et navn, Gud giver mig? For på en måde så læser jeg det, som om at han kender mit navn. Det er en navn, som jeg har fået givet her på jorden, og derved virkelig kender mig. Men også som, at der er noget, han særligt kalder mig. Jeg tror, at vi kan opleve, at Gud kalder os et særligt navn. Ligesom vi hører i Bibelen, at han giver nye navne, som passer til det menneske, han står over for, og det særlige kald, vedkommende har, eller de kampe, vedkommende kæmper. Og nogle gange har jeg tænkt, kan vide, hvad Gud kalder mig, når han kalder på mig. Men et slog mig, at der er én ting, jeg helt sikkert ved, han kalder mig, og det er, at jeg er hans barn. Og igen og igen bliver jeg slået af taknemmelighed over at vide, at jeg er Guds barn. Han kalder os sønner og døtre. Du er Guds barn. Du hører til i hans hus. Det er en del af den identitet, vi får givet i ham. Jeg har givet dig dit navn. Du er min, siger Gud til os. Jeg har givet dig dit navn, min datter, du er min. Jeg har givet dig dit navn, min søn, du er min. For efterhånden, mange år siden, oplevede jeg det her, at jeg ikke kun var mig massen, og alt, hvad der er forbundet med det navn, er godt og svært, men at jeg også var Guds barn. At jeg hørte til i endnu en familie. Jeg oplevede, at jeg altid har været Guds barn, selv inden jeg selv havde opdaget det. Jeg hørte til i det hus, og i det øjeblik jeg sagde ja til at være Guds barn, så delte jeg alt med Gud, og samtidig fik jeg del i alt, hvad der er hans. Inden jeg fik mit navn på den her jord, inden jeg fik min identitet, inden jeg. Fik de fortællinger og de oplevelser, som følger med mig og det navn, jeg har fået, havde jeg allerede et navn. Jeg hørte allerede til et sted. Jeg er først og fremmest Guds barn. Jeg må minde mig selv om, at jeg deler alt med Gud, men at han også giver mig del i alt, hvad der er hos ham. Hvis det første af alt i min, i min identitet er, at jeg er hans barn, så tilhører alt andet, jeg har i den her verden, også ham. I flere samtaler, jeg har haft den sidste tid, har Gud peget på netop det her. Og måske er det bare blevet særligt tydeligt i en tid, hvor jeg ikke kan sikre mig selv økonomisk. Hvor jeg kan være bekymret over øh, at miste nogle af dem, jeg har kær eller øh, være bekymret for, om de bliver alvorligt syge. Jeg er øh, i en tid, hvor jeg kan være bekymret for, om jeg hovedet har et job. At I en tid som den her, må jeg først og alt overgive mig til det faktum, at alt jeg ejer og har i den her verden, det tilhører ham. Jeg hører til hos ham. Jeg er hans barn. Alt mit er hans. Jeg tror på, at Gud på en særlig måde i den her tid kalder os ved navn. Kalder os til at tilhøre Ham og forstå, at alt, hvad vi ejer, tilhører Ham. Det giver mig håb og tillid at huske på, at jeg er Guds barn. Han er min far, og han kender mig ved navn, han ved, hvad jeg har behov for, og er med mig, når jeg går gennem ild og vand. Han kender mig ved navn, også den dag, jeg skal forlade den her jord. Jeg er i den her tid blevet helt vildt med et nyt lovsangsalbum, der hedder Solopgang. Jeg kun opfordrer dig til at lytte til det. Der er fantastisk mange dejlige sange på det. Men da jeg skulle forberede den her tanke til i dag, så tog jeg lige hørebød for på, øhm, for lige at lukke alt andet ude derhjemme. Og øhm, så den første sang, der blev spillet, det var den sang, der hedder Jeg overgiver mig fra det her album Solopgang. Og bare lige lyst til at slutte af nu her med bare lige at læse lidt op af den tekst fordi den egentlig sætter meget godt ord på nogle af de tanker jeg også har haft til i dag. Det lyder sådan her. Før jeg kendte dig, kaldte du mig. Kaldte du mit navn. Du sagde kom til mig, velkommen i min favn. Du så mig dyrebar, at jeg var korset værd. Og ikke nok med det, fra død til liv vi er. Jeg overgiver mig til dig som er skaberen selv. Jeg overgiver mig til dig, som giver liv ufortjent. Nu i barnetro lever jeg fuldt ud. Med ånd og krop og sjæl priser jeg min Gud. Du er alting værd, selv før jeg helt forstår. For jeg har smagt og set din godhed som formår. Jeg overgiver mig til dig, som er skaberen selv. Jeg overgiver mig til dig, som giver liv ufortjent. Jeg holder intet tilbage. Alt mit er dit. Jeg holder intet tilbage. Lad os slutte med at bede sammen nu her. Tak Gud, at vi kan få lov til at kaldes dine børn. Tak, at du kalder os ved navn. Det er godt at vide, at vi hører til hos dig. Herre, særligt i denne her tid har jeg brug for at lægge alt, jeg er, alt, jeg ejer og har, over til dig. Jeg er i tillid til, at du tager hånd om den situation, vi befinder os i. Som personer, som land. Jeg ja, her er den situation, hele verden befinder sig i. Jeg beder for dem, som har magten i vores land her. Jeg beder dig om, at du giver dem visdom og kraft og styrke til at lede landet igennem den her situation, vi er i. Og på en særlig måde har jeg også lyst til at bede for vores unge mennesker, som vi skulle have fejret i dag, og som måske på en særlig måde lige nu har brug for at vide, at du kender dem med navn, du ved, hvem de er, og de hører til hos dig. Vær også hos alle, der i den her tid oplever ensomhed og sygdom, og dem, som mærker usikkerhed og bekymring i forhold til job og økonomi her. Lad dem vide, at du også kender dem, at de hører til hos dig og aldrig er alene. Vi glædes over her, at vi i den her tid, hvor vi skal holde afstand, ikke behøver at holde afstand fra dig. Og at du er os nær i alle livets øjeblikke. Amen.